Hvor lang tid er det ved to-tiden, vi går på, eller hvad? Ja, du må gerne være. Ja, jeg synes, der, der mangler noget herovre. Der kommer VM på Polen. Der er ikke godt til, at jeg kan have min drikke på. 23.5. Så har han 7-8-9 timer, eller 10 timer, eller 11 timer til at gå her i dag. Og jeg tror, det næste sang her, den skal hedde The Rooster. Det her lort, det er ikke. Well, we got some chicken, no eggs with delay. We got some chicken, no eggs with delay. My wife said, honey, it sure ain't funny. We're losing money, no eggs for the give us. But then a rooster, he came into my yard. He got some chicken right up in the dark. They're laying eggs now, like we never use it. Right since the rooster, you'll be fine. Left me with eyes. Godt fortsæt med det næste år. Nu er jeg i gang. Men jeg tror lige, vi skal skåle med dem, der er kommet nu her. Jeg håber, der kommer et par stykker mere.